Vi vil løse en opgave om diagonalisering af en symmetrisk matrix, og det vil vi gøre på to måder. Først vil vi gøre det ved simuleret håndregning, hvor vi forklarer, hvordan vi gør, og bagefter så gør vi det ved hjælp af Mabel direkte. Så den opgave vi ser på er, at vi har givet en symmetrisk matrix A, og vi skal finde en ortogonal matrix Q, der diagonaliserer A. Så siden at A er symmetrisk, så ved vi, at der altid findes en ortogonal matrix Q, der diagonaliserer den, og vi ved helt generelt, at når en matrix kan diagonaliseres, så det, der kommer til at stå i diagonalen, det er egenværdierne. Så lad os prøve at starte og finde først egenvektorer og egenværdier. Det gør vi med Mabel-kommandoen eigenvectors. Så det vi kan se, det er, at der er to egenværdier, nemlig 3 og minus 3, og egenværdien 3 har algebraisk multiplicitet 3, og egenrummet, hørende til den her egenværdi, det er udspændt af de her tre vektorer. Så den geometriske multiplicitet er også 3. Og det er ikke nogen overraskelse, at den algebraiske multiplicitet er lige med den geometriske multiplicitet, for det er altid tilfældet for symmetriske matricer. Egenrummet hørende til egenværdien minus 3 er udspændt af den her vektor. Så det første vi gør, det er at pille egenvektorerne ud af den her liste, vi har fået fra Mabel. Så vi kan se, at listen den består af to elementer, og hver af de to elementer, det er lister, hvor først står egenværdien, så står den algebraiske multiplicitet, og endelig så får vi en mængde, hvor egenvektorerne står. Så EVS 1, det er den her liste, 3, det er den her mængde, og 1, det er det første element i mængde. Så her har vi det første basiselement for egenrummet E3. Det andet basiselement, og her er det tredje basiselement. Endelig, for at hive den sidste egenvektor ud, der skal vi have fat i det andet element i listen, og igen det tredje element i den liste, der står indeni, og endelig det første element i mængden. Det står her. Så sådan hæver vi en basis for E minus 3 ud. Hvis jeg nu bare dannede en matrix U, som bestod af de her søjler, så vil jeg faktisk have fundet en matrix, der diagonaliserede A. Men den vil ikke være ortogonal. Og det kan jeg hurtigt se, fordi en ortogonal matrix, den har den egenskab, at søjlerne har længde 1, og det er let at se, at U1 har længde, der er større end 1. Så det første, vi kan gå i gang med, det er at normalisere U1, så jeg danner mig en vektor V1, som peger i samme retning som U1, men ved at dividere med længden af U1, så får jeg en vektor, der har længde 1. Så den ser sådan ud. For at komme videre, for at finde mig en basis for egenrummet E3, så bruger jeg Gram-Schmidt til at finde tre ortogonale vektorer, der udspænder det samme som den her basis. Så jeg frisker lige op, hvordan er det nu, man gør, når man skal køre Gram-Schmidt ortogonalisering. Vi har to vektorer, V1, som har længde 1, og U2. Nu vil vi finde en vektor W2, som står vinkelret på V1, og som udspænder det samme rum som V1 og U2 sammen med V1. Altså V1, W2 skal udspænde det samme rum som V1, U2. Så det første vi ved, det er, at vi kan skrive U2 som en sum af to vektorer, P2, W2, hvor at P2 ligger i udspændingen af V1, og W2 står vinkelret på V1. Der er en formel for P2, for det er nemlig bare projektionen af U2 ind på V1. Så V1 prikket med U2 giver længden af projektionen, fordi at V1 har længde 1, og så ganger vi den ind på V1, og så finder vi P2.
Men siden U2 er summen af P2 plus W2, så kan vi altså finde W2 ved at trække P2 fra U2. Og det er den formel, vi har her. Så det er den formel, vi skal bruge for at finde W2. Så vi går tilbage til vores Maple worksheet, og vi kan se, at vi sætter W2 givet ved det her udtryk. Så nu er, hvis vi ellers kan få Maple til at markere ret, så nu er W2 vinkelret på V1. Og vi kan allerede se, at W2 har længde 1, så vi behøver ikke at normalisere. Jeg sætter bare V2 til at være W2. Så V1 og V2 er nu ortogonale, og de udspænder det samme rum som U1, U2. Nu danner jeg så en vektor V3, som står vinkelret på V1, og det gør jeg på samme måde, som jeg lavede W2. Så den her vektor, den står vinkelret på V1, men jeg vil også have den til at være vinkelret på V2, så jeg gør det samme. Nu har jeg så en vektor W3, 2, som står vinkelret på V1 og V2, og udspændingen af V1, V2, W3, 2 er det samme som udspændingen af V1, V2, U3. Det jeg mangler at gøre er at normalisere V3, 2, og det gør jeg her. Så nu er vektorerne V1, V2, V3 en ortonormal basis for egenrummet E3. Nu mangler jeg så bare egenrummet E-3, hørende til den anden egenværdi, vi har, minus 3. Det rum, det havde algebraisk og geometrisk multiplicitet 1, så det eneste, vi behøver at gøre, er at normalisere U4. Det gør vi sådan her. Fordi A er symmetrisk, ved vi, at egenrummet E3 står ortogonalt på egenrummet E-3. Så V4 er automatisk ortogonal på enhver vektor i udspændingen af V1, V2, V3, og specielt er den parvis ortogonal med et hvert element i V1, V2, V3. Så nu er vi klar. Vi sætter simpelthen bare Q til at være den matrix, der har V1, V2, V3 og V4 som søjler. Vi kan lige kontrollere, at Q er ortogonal. Vi ganger med den transponerede, og så skulle vi gerne få identitetsmatricen, og det gør vi. Det vil sige, Q transponeret med ganget med Q giver identitetsmatricen, og med andre ord, den inverse til Q er lig med den transponerede af Q. Endelig så ved vi nu, Q diagonaliserer A, og det vi gerne skulle få som den diagonale matrix, det er egenværdierne i diagonalen, så det tjekker vi lige. Og minsandten vi får egenværdierne i diagonalen, og vi kan se, at 3 står med multiplicitet 3, den står 3 gange, svarende til, at dimensionen af rummet, det var 3, og minus 3, den står 1 gang, svarende til, at multipliciteten af egenrummet til minus 3, det var 1. Så her har vi løst opgaven ved at finde egenvektorerne og lave Gram-Schmidt, køre Gram-Schmidt på de to sæt af egenvektorer, og på den her måde finde ortonormale baser for de to egenrum. Det kan vi så gøre lidt mere hurtigt og elegant, bare direkte i Maple. Vi starter at finde egenvektorerne, så skriver vi egenvektorerne op i en liste. Det kan vi gøre med den her besværgelse. Endelig så er der en indbygget Maple-kommando, der finder Gram-Schmidt. Det har jeg gjort her. Og så skal vi, det her det er en liste af vektorer, og nu skal vi bare have lavet det om til en matrix, så har vi fundet vores matrix Q. Og vi kan tjekke, ligesom før, at Q er ortogonal. Vi ganger med den transponerede, og vi får identitetsmatricen. Og vi kan også tjekke, at Q diagonaliserer A. Det gør vi her. Og vi kan se, vi får godt nok lambda nu skrevet op i, vi får egenværdierne skrevet op i en anden rækkefølge. Vi har også fundet en anden Q, men
Det viser, at der er ikke en entydig løsning på vores problem, men lambda er dog entydigt bestemt op til, at vi kan bytte om på rækkefølgen af de her tal, de skal stå i diagonalen. Det var det.